Hej Mia. Som lovet, så har jeg lavet et screencast med en stilegennemgang af den her litterære artikel, jeg har skrevet om Iben Krogsdals Tine. Og i det her PowerPoint, som jeg har valgt at smide det ind i, der vil jeg lave en gennemgang, ligesom jeg plejer egentlig på tavlen, med hyppige fejl og lækkerier, og så til sidst, så kommer der lige et par gentagelser af nogle ting, som nok godt kan tåle en gentagelse, inden I skal til prøve. Yes. I har jo alle sammen fået sådan et retteark, blot i udfyldt form. Og det her retteark er egentlig sådan en, hvad kan man sige, en skabelon over de ting, vi kigger efter også, når I kommer til eksamen. Der kigger man for det første på sådan noget som skriftlig fremstilling. Både sådan noget som, kan man finde ud af at stave og finde ud af sin grammatik, men også om man får formidlet det, man gerne vil formidle på en hensigtsmæssig måde. Så kigger man på, om man får besvaret den stillede opgave, og det handler altså både om, at man selvfølgelig kommer omkring, hvis der står, man skal komme ind på fortællemåder, fremstillingsformer og fortælleteknik, jamen så handler det selvfølgelig om, jamen man skal ind på alt det, der står, man skal ind på. Men det handler altså også om man får analyseret, om man får fortolket på teksten, om man får perspektiveret, og selvfølgelig, jamen hvor godt gør man så det. Så er der det, der hedder relevant anvendelse af dansk faglig viden og metode. Det handler slet og ret om, jamen, når det nu handler om fortællertyper, jamen kan man så finde ud af at hvad kan man sige, identificere de forskellige fortællertyper i en tekst? Har man en idé om, hvordan de ser ud? Ved man også, hvad effekten af de her fortællertyper, eller anvendelsen af de her fortællertyper kan være i forskellige tekster? Så det er altså det, det handler om. Så er der et felt, der hedder andet. Det er noget, jeg har tilføjet, og det kan være sådan noget som formalia. Der er en del at komme efter, vil jeg indrømme. Og endelig så har jeg tilføjet en, der hedder karakter, fordi det skulle I jo også have. Så ved I, hvad det er, hvad der er blevet brugt til at bedømme jer. Det er simpelthen den her eksamensbekendtgørelse. Fordi det er det, vi arbejder frem mod. Hvis vi så starter med den skriftlige fremstilling. Vi tager lige opgaveformuleringen, for det var jo den, vi skulle besvare, eller I skulle besvare. Vi skulle jo skrive en litterær artikel om rutine, som skulle indeholde analyse og fortolkning. Sådan er det altid, når I skriver litterære artikler, hvor I blandt andet skulle komme ind på fremstillingsformer, fortællemåder og fortælleteknik. Det skulle også indeholde en fortolkning af, hvilken betydning kroppen tillægges i teksten. Og I skulle give en perspektivering til anden litteratur eller nogle medieprodukter, der tematiserer kroppen. Så det var altså en tematisk perspektivering, det handlede om her. Og I skulle selv finde på en overskrift. Hvis vi så starter med at kigge på den skriftlige fremstilling, så er der nogen, der skal lære sig kryds og bold, og derigennem få sat nogle kommaer. Nogle glemmer simpelthen at sætte kommaer fuldstændig, og andre får smidt cirka det dobbelte af, hvad der er hensigtsmæssigt ind i deres tekst, og det er jo selvfølgelig ikke så godt. Nutidsære er også et tilbagevendende problem hos mange. Gå ind og kig på den video, der ligger, hvor man kan lære at skrive nutidsære ordentligt, fordi den tager måske, 2-3 minutter, og det bliver bare så meget bedre, og det er altså noget, der kan afgøre, om man får det sidste nyk op, eller det sidste nyk ned, når det handler om karakter. Så er der sådan noget som stave- og slåfejl. Det er bare sådan lidt ærgerligt at blive trukket ned på det, så husk at læse korrektur, og gør det gerne flere gange, fordi man ser altså ikke det hele ved en første gennemlæsning. Så er der det her med længden. Der er jo ikke som sådan noget minimum og maksimum, men som vi har snakket om, så er der en tommelfingerregel, der hedder en 3-4 sider. Og det svarer altså til et minimum på 1200 ord. Så hvis man har afleveret en opgave, der ligger nede mellem 600-700 ord, så har man altså skrevet en for kort opgave, og så må man jo så finde ud af, hvad er det, der mangler her? Har jeg husket at få min perspektivering med, for eksempel? Har jeg husket at fortolke sådan nogle ting? Ofte er det, fordi der mangler et eller andet, at jeres stil er så kort. Indledningerne. Generelt kan jeg sige, at der er faktisk rigtig mange gode indledninger. Nogle af dem, der er allerbedst, har faktisk været de her traktindledninger, hvor man går fra noget overordnet og noget generelt, og så spidser til, kan man sige, ned mod den tekst, man nu skal skrive om. I kommer til at se et eksempel på en traktindledning lige om lidt. Men det kan i hvert fald være en god måde at skrive sin indledning, hvis man ikke lige ved, hvordan man skal bære sig ad.
Ligesom man skal have en god indledning, så skal man også have en god afrunding af sin tekst. Det skal altså ikke være sådan, at læseren sidder og tænker, hov, ja, der mangler vist en side, for teksten skal da ikke være færdig her. Det kan være en god idé at referere tilbage til indledningen, når man laver sin afrunding, så det bliver tydeligt for læseren, at nu er vi altså færdige med den her opgave, og læseren kan læne sig tilbage og have det godt, i stedet for at sidde og være lidt forvirret over, at var det allerede slut. Så var der det her med at besvare den stillede opgave. Den var jo delt i 3. Der var noget analyse, der var noget fortolkning og noget perspektivering. Hvis vi starter med at kigge på analysedelen, så igen generelt godt. Nogen kommer til at skrive lidt for indforstået. Måske fordi jeg har fået sagt det her med, at I skal ikke lave et referat, men I må også gerne lave et resumé, eller I må også gerne, som jeg skriver endnu bedre, bruge de iagttagelser, jeg har om kompositionen, til at præsentere jeres handling og centrale personer, så I ligesom kobler de to ting. Under alle omstændigheder skal et resumé ikke fylde mere end måske en 3-4 linjer, så det er altså ikke noget, der skal fylde meget, men bare så man ikke tænker, hov, hvem var nu hende der Inga, du lige pludselig skriver om, så vi ligesom ved, hvem personerne, der bliver talt om, er. Yes, det næste, det var det her med effekten. Og som sagt, så er der mange af jer, der er egentlig opmærksomme på, at I skal skrive noget om effekten. Men her er det altså vigtigt, at I beskriver effekten i lige præcis den her tekst, i lige præcis rutine i det her tilfælde. Og altså ikke kun sådan en generel effekt af et eller andet greb. Man kan sige, skoleeksemplet, det er altså ikke jer, der har skrevet sådan her, men det er det her med, jamen der bliver brugt mange metaforer, det gør teksten mere levende. Jo, det gør det måske nok, men det vil det gøre i hvilken som helst tekst. Men for eksempel, når den fede dame i rutine bliver beskrevet med mange metaforer, hvilket der er mange af jer, der skriver, hvad er det så for nogle metaforer? Hvilke områder er metaforerne hentet fra? Og meget vigtigt, jamen hvilken virkning har det her så? Hvad er det for en effekt, det har i lige præcis det her tilfælde? Udover det, så er det jo vigtigt også, at nu har I fået sådan en lang analysemodel, og det er jo sådan fint nok at tage udgangspunkt i, men I skal jo ikke ind omkring alt, hvad der står i den her analysemodel. Her er det altså vigtigt, at I kun kommer ind på de elementer, der er relevante for den samlede forståelse af teksten, altså fortolkningen. Så at nogle gange, som jeg skriver i den næste, jamen, så bliver der krævet noget bestemt af jer. Det bliver krævet, at I kigger på fortællesteknikken for eksempel. Og det er altså ikke kun for at irritere jer, det er ofte, fordi der er et eller andet specielt ved fortælleteknikken, hvilket I jo også har opdaget her i forbindelse med rutine, at der er. Så tag imod de der hints, fordi det er nemlig det er, når I bliver bedt om sådan noget som det. Og prøv at lade jer føre i den retning, som de her elementer peger på. Fordi der er altid en grund til, at det lige præcis er de elementer. Det er altså ikke bare nogen, der har siddet og lukket øjnene og kørt fingeren ned over en liste. Det er alt andet end tilfældigt, at det er det, I skal komme ind på. Så gør det, og nyd, at I får de her hints. Ja. Så er det næste punkt i at besvare den bestillede opgave, det er det her med fortolkning. Og der er der bare 3 små punkter. Det er et lidt mindre punkt. For det første, hvorfor hedder teksten mon rutine? Det er en rigtig, rigtig god idé, når man skal lave en fortolkning, at man overvejer tekstens titel, fordi som regel, igen, det er ikke helt tilfældigt, at den hedder rutine. Hvad kan det mon skyldes? Kan vi koble det til for eksempel overvejelser over tematik osv.? I jeres fortolkning er det også vigtigt at have fokus på at bruge de elementer, der er præsenteret i analysen. I det her tilfælde, der var det her med fortællemåder og fremstillingsformer og fortælleteknik. Jamen, så skal det selvfølgelig, fortolkningen skal selvfølgelig bygge oven på det, I har sagt i analysen. Den skal ikke komme som et helt nyt afsnit og noget helt nyt, der ikke har nogen sammenhæng. Så det her med den røde tråd, det er altså rigtig, rigtig vigtigt. Og endelig så er der faktisk et par stykker af jer, måske lidt flere end et par stykker af jer, der glemmer, eller stort set glemmer i hvert fald, fortolkningen. Gør det til en vane, at I har et selvstændigt fortolkningsafsnit efter analysedelen og før perspektiveringen, hvor I skriver noget om for eksempel tema, motiv, budskab. Det behøver altså ikke være alle delene, men nogle af de her ting. Og i det her tilfælde, der vil man også inddrage det her med, jamen, hvilken betydning tillægges kroppen i teksten, fordi det er også en fortolkningsting.
Så lav et lille afsnit på måske en halv side, hvor I udelukkende fortolker. Og som jeg snakkede om tidligere, så må man godt lave sådan nogle mini-fortolkninger inde i analysen, men det er så, kan man sige, jeres konklusion eller noget, der minder om det på det her tidspunkt. Yes, så det sidste punkt i jeres opgave, det er jo perspektivering. Og her er det vigtigt, at man får demonstreret, at man kan bevæge sig fra det specifikke, altså i det her tilfælde novellen, til noget mere generelt samfundsmæssigt, nogle litterære tendenser eller noget i den stil. Det er vigtigt, at perspektiveringen hænger sammen med det, I har skrevet ellers, og at den tilfører den samlede opgave noget ekstra, altså at man på en eller anden måde bliver klogere på den her tekst, som opgaven handler om, ved at læse jeres perspektivering. Det er vigtigt, at I får perspektiveret til noget konkret, så det ikke bare bliver sådan lidt mere generelt, men der er også mange fordomme i samfundet, men at I finder et helt konkret, gerne et litterært værk, men ellers måske et medieværk, som I også havde lov til den her gang, som siger noget om det her. Men brug gerne de iagttagelser, I laver, til at sige noget generelt om samfundet, eller litteraturen, eller noget helt tredje. Så var der det her med dansk faglig viden og metode. Her er det vigtigt, at I bruger jeres analysemodeller, I bruger jeres begrebsoversigter, så I ikke bare sidder og schusser jer frem til, hvad det nu er, en given fortælletype for eksempel repræsenterer. Så husk at bruge de her hjælpedokumenter, I har. Husk også at have fokus på det karakteristiske. For eksempel vil der i stort set alle tekster være forskellige fortællemåder repræsenteret, men der er det altså vigtigt, at I kigger på den dominerende fortællemåde i den her tekst, og også kigger på selvfølgelig, som jeg snakkede om før, effekten af den her dominerende fortællemåde, og ikke af alle de fortællemåder, der bliver brugt. Endelig, I ved det godt, dokumentere. Husk tekstnedslag. Ikke for mange, ikke for få. Brug hellere et godt tekstnedslag til at understrege flere pointer, end flere tekstnedslag til at understrege en pointe. Så sådan en 6 citater i løbet af en hel opgave, det er faktisk sådan passende. Ja. Endelig så er der jo noget, der hedder formalia, og det ved I. Der ligger jo den her afkrydsningsliste inde i fronterummet, hvor der blandt andet står, at titler skal være med kursiv, citater må ikke være med kursiv, men det skal være i citationstegn osv. Det er altså rigtig, rigtig vigtigt lige for det på plads, så husk lige at tjekke den igennem. Husk også, at I aldrig må være på fornavn med forfatteren. I det her tilfælde så hedder hun altså ikke Iben, men hun hedder Iben Krogsdal, eller hun hedder Krogsdal. Husk også, at forfatteren aldrig er den samme som fortælleren. Heller ikke, selvom forfatteren og fortælleren skulle hedde det samme, eller være lige gamle, eller have samme baggrund, eller noget i den stil. Aldrig. Jeg har også indsat nogle læggerier. Det her PowerPoint, det lægger jeg ud til jer. Og der er der eksempel på, som I kan se, en indledning og en afrunding. Der er eksempel på forskellige måder at formidle det her med effekten, altså den specifikke effekt. Rigtig, rigtig vigtigt. Og endelig så er der sådan en fin overgang fra analysen, det er noget om fortælleteknik, til fortolkningen. Og den har jeg også smidt med. Og det sidste, jeg gerne vil sige, en gang til for prins Knud, det som I nok kan forstå, så er det fordi, det er noget, jeg har sagt før, og jeg har sagt det mange gange, og jeg siger det lige en gang til. Inde i fronter, ved I godt, der findes et rum, der hedder skriftlighed, og i det her rum, der ligger der, eller en mappe, der hedder skriftlighed, og i den her mappe, der ligger der endnu en mappe, som hedder eksamensgenrerne. Og her finder I forskellige eksempler på stile, der har fået 12. I finder eksempel på, hvordan et eksamenssæt kan se ud. Det er jo sådan, at I får på mandag. Og I finder oplysninger og hjælp til at skrive i de her 2 genrer, litterær artikel og kronikken. Og det ved I, og nu ved I det endnu en gang. Husk, at alle skal have hentet alle dokumenter fra det her skriftlighedsrum ned på computerne, fordi I må ikke bruge internettet. Husk også, at I skal have downloadet litteraturen på langs og på tværs inden fra systime.dk. Det er her, man henter hjælp, hvis man skal lave en litteraturhistorisk eller genremæssig perspektivering. Det sidste, jeg har lagt ind, det er egentlig en gennemgang af de her forskellige måder at perspektivere på. Litteraturhistorisk perspektivering, hvad I gør, hvis I skal skrive en genremæssig perspektivering, og endelig en tematisk perspektivering. Så er der bare tilbage at sige, held og lykke. Jeg er sikker på, at det nok skal gå rigtig godt.
Og så må I nyde det. Det skal nok blive fint. Ha' en god weekend.